Sora. Der er en mere herovre, kan jeg se. Velkommen til endnu en video af Star Citizens 337. Og vi skal have lavet lidt action, vi skal tjene nogle penge. Og først og fremmest skal jeg lige have et våben, fordi det mistede jeg her i går, hvor jeg sad og spillede lidt for mig selv. For ligesom at finde ud af, hvilken mission det var med det facilities her. Og ellers hvis der du synes godt om videoen, så like og subscribe, og giv gerne en kommentar, hvis det er det, der lyster. Og så lad os da bare gå i gang med at få købt et våben og spawnet gunshipen, Freelancer, Miss, og så flyve ud til en facility. Jeg har simpelthen opgivet at lede efter våbenforhandler, jeg vil overvede. Nu har jeg ledt i 10-15 minutter. Næsten alle gyder, og jeg kunne simpelthen ikke finde noget overhovedet. Så nu prøver jeg at tage til Teaser Spaceport, og så se om der er nogle våbenforhandler derhen. Så her kommer toget. Please watch your step when disembarking the train. Så er vi kommet til Teaser Spaceport. Jeg skal egentlig også have claimet min gunship her. Det mistede jeg jo. Det ser ud som om, vi bliver nødt til at tage hele vejen til Port Ollis for at ligesom at købe os en gun. Og nu vises der cargo 200. Okay, så vi skal desværre til Port Ollis og købe våben. Jeg aner ikke, hvor der er. Ja, hvad lov ved dig. Jeg bare hænger 3. Tag. Mistet mit våben.
sige et eller andet. Så kan vi lette. Please visit us again. Remember, if you're contemplating a career change, you should contact one of Hurston's resource managers for information about exciting career opportunities. Afsted til Port Olisar. Så er vi ude af atmosfæren. Så er det bare direkte mod Crusader, og derefter på Lollisar. Ned og køber det våben der. Den her køber vi, for det er den, vi har fået købt skud til, åbenbart. Hold nu op med det der. Ja, vi har tjekket det hele her. Så nu går vi ind og tager våben på, og så flyver vi tilbage til Hurston, og så gennemfører vi nogle missioner. Lad mig se. Der. Ja. Sådan. Og equipped. Jeg måtte simpelthen skifte server igen, for ligesom at få mit våben på mig. Så det måtte jeg simpelthen blive nødt til at gøre. Men vi er spawnet på Port Olisar. Og den funktion har her Star Citizen er, at når du placerer dine ben på en rumstation, så sådan Lowell, Levski, Port Olisar, så spawner du der næste gang. Så vi bliver lige nødt til at vente i 3 minutter. Så er vi tilbage igen. Og nu håber jeg, at det fungerer nu. Så vi er ved Hurston nu, og vi er på vej ned til en facility.
fucking lækker. Kom så. Tjener det her. Og jeg kan ikke engang trykke boost, man. Så er vi der igen. Se.
Deck collision. Caution. Front collision. Landing gear down. Caution. Front collision. Caution. Rear collision. Landing successful. Here we go, boys and girls. Move, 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 move. Trykker forkert. Sådan der. Arena. Reload, reload, reload. Hvilken knap er det? En gammel freelancer er også bare i vejen. Nu kom. Det er man åbenbart, ikke? To mere. Sådan.
tager bare den sidste, jeg har med mig. Sådan. Så blev den lige lukket. Men ellers så... Tak for jeres tålmodighed, og jeg håber, I nyder at se lidt med på Star Citizens og de nye opdateringer af facilities-opdateringerne. Vi døde en enkelt gang, så vi måtte jo tage hele vejen tilbage igen, jo. Så sådan er det. Når der er, man dør, så mister man sit våben, hvilket er ret sucks, fordi det er jo ikke sjovt, at man bruger næsten 2.000 credits på et våben, og så viser det sig så, at du mister det, altså ved at en fejl eller en bug, eller ja, at det hele lagger, og du ikke får skudt personen for eksempel eller andet. Men tusind tak for, at I gad at følge med, og at jeg håber, I nød det. Så tryk gerne, synes godt om, leave a like, som man siger, og så var det sådan set alt for Jinxie her, og så ses vi bare i den næste video. Så... Og solen er ved at stå op her, så... Så det er en smuk slutning. Så kan I have en rigtig... god dag derude til jer, og pas rigtig godt på jer selv.